Det mindste problem kan være kilden til den største forvandling. Vi er problemløsere. Vi hjælper danske virksomheder med nye løsninger på de konkrete udfordringer, de ikke selv har ressourcer eller viden til at løse. Vi træder til, hvor markedet ikke selv kan løfte opgaven. Hvad end det er en ny type cement, der udleder mindre CO2, en teknologi, der gør det muligt at genanvende vindmøllevinger, mindre klimabelastende plantebaserede fødevarer, robotter, der frigiver tid for både fabriksarbejderen og astronauten, test og certificeringer, der åbner nye markeder. Vi lykkes, når dansk erhvervsliv lykkes. Når vi løser et problem for en virksomhed, skaber vi samtidig noget nyt, der kan løse et helt andet problem for en anden virksomhed. Som ringe i vandet, der gavner hele industrier og økosystemer af virksomheder. Små forandringer, som tilsammen skaber store revolutioner for vores alles skyld. For vores børns skyld. For samfundets skyld. For klodens skyld. Vi tester, vi justerer, vi programmerer, vi udfordrer, vi nedbryder, vi godkender, vi blåstempler. Vi gør løsninger mere bæredygtige. Vi gør virksomheder mere modstandsdygtige. Vi gør det nemmere at producere. Målet er at styrke dansk erhvervslivs konkurrenceevne. Det har vi gjort de sidste 117 år. I dag er vi 1000 specialister, der hvert år hjælper 10.000 virksomheder med industriparate løsninger. Hver gang vi gør det, skaber vi et lille fremskridt, så vi ikke bare løser et problem for en person eller et produkt for en virksomhed, men bidrager til at flytte os alle sammen.